Yes, uploader de tre videoer. Jeg går en aftentur til Lidl og sælger flasker. Så køber jeg to poser chips og en stor pose slik. Og hjem igen og laver en skål slik, og nu laver jeg en skål mere. Nu vil jeg gå i seng, for det nu er jeg træt nu. Jeg er træt af sådan det hele, hvordan mit liv er glæde og sådan. Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det, hvis man må noget. Så er der en grund til, at jeg spiser mig 20 kilo på en væk. Nu gør vi spiser lige noget mere i dag. Så jeg gider ikke uploade mere lige nu. Du skal så klikke på 60 gange, hver gang man skal uploade en video. Så nu vil jeg tage et glas saft med. Jeg har også noget... et par gamevideo der, jeg kan lov at køre. Eurotruck, hvid søvndrunge, jeg kunne så holde mig vågen, ja. Der er også noget smørbrød til senere i aften, men nu skal jeg lige lægge mig ned, jeg gider ikke mere nu. Jeg er bare stresset rundt hele dagen, søvndrunge og lavet video. Og har haft besøg også. Det var kort besøg. Det var kun lige 10 minutter eller sådan. Så med det hele dagen nu, ude i en køre, og nu er klokken over 6 nu, det der smule er, så lægge mig ned nu. Så må jeg opleve, det her om en gang på timer, måske. Morgen. Nej, uploader det i aften, jeg gider bare ikke mere nu, fordi jeg har væltet rundt og uploadet video de sidste mange dage og uger sådan. Jeg er ikke færdig nu. Så er der hele tiden et eller andet, jeg skal sidde og klikke på. Så jeg gider ikke kun at sidde og skal klikke på den her video også. Så der kommer rigtig video i dag. Så er de offentlige nu. Det video, nu vil jeg lægge mig i seng, og så vil jeg lige slappe af, og så er der TV-avisen om 20 minutter. Så gider jeg ikke lave mere, så gider jeg ikke sætte klik på mere nu. Nu vil jeg stoppe videoen her, mens der er noget lys.